Velkommen til Aalestrup Kommune. I den sydlige del af Vesthimmerland finder du Aalestrup Kommune. Her er højt til loftet, og naturen viser sig fra sin smukkeste side. Fra toppen af de mange gravhøje, der ligger som perler på en snor i Værestrups lyngklædte bakker, er der ikke blot udsigt til områdets mange søer og moser, men også en fabelagtig udsigt over store dele af Himmerland. Der er udsigt over Simested Ådal, hvor Simested Å skærer sig igennem landskabet fra øst til vest. På store dele af sit forløb, især vest for Aalestrup, har åen sit oprindelige naturlige forløb og er som følge heraf en af landets smukkeste. Er du til lystfiskeri, kan du prøve lykken her. Der er mange muligheder, men benyt for eksempel fiskestien fra Restrup Hovedgård og østpå. Stien giver nem adgang til Simested Å og er specielt indrettet til kørestolsbrugere. Der er flere overnatningsmuligheder for tilrejsende lystfiskere, Fiskerigårdens fiskehytter eller campingpladsen i Aalestrup. Også ved Lerchenfeldt Å er der optimale betingelser for lystfiskeri. Åen, som slynger sig langs med den nordvestlige kommunegrænse og udmunder i Limfjorden, byder også på mulighed for friluftsliv for hele familien i varieret og uberørt natur. Det store fredede område Holmen ved Vesterbølle med de karakteristiske engdiger fra 1800-tallet er en oplevelse af de sjældne. Lerchenfeldt Å udmunder i Limfjorden ved Lovens Bredning. Et af Aalestrup Kommunes mest bemærkelsesværdige fortidsminder er Testrup Kirke og klosterruin. Den nuværende kirke er koret fra den tidligere meget store Testrup Hospitalskirke, som lå i tilknytning til Testrup Hospital og Kloster. Ved at følge en sti fra kirken kommer man til Sankt Jørgens Helligkilde, som var en vigtig indtægtskilde for hospitalet og klosteret i middelalderen. Stedet emmer af historie, og der er mulighed for guidede rundvisninger. Den jyske Rosenpark i Aalestrup står i fuld flor hen over højsommeren. En flot og farverig oplevelse. I Rosenparken afholdes der hvert år den traditionelle Sankt Hans fest. En bedre kulisse for Sankt Hans-bålet er svær at finde. Aalestrup by huser også Danmarks Cykelmuseum, som er Nordens eneste om cyklens udvikling. Er man til motion og oplevelser samtidig, er der mulighed for at leje skinnecykler og tage på en tur på den nedlagte jernbane Viborg-Løgstør i området omkring Aalestrup. Sidst i maj afholdes der hvert år Knaberfest i Aalestrup. Knaberfesten strækker sig over en kalenderuge og kulminerer i weekenden med kåringen af den nye knaberkonge eller knaberdronning, som skal regere det næste år. Vi ses i Aalestrup Kommune.